Hvis I lige prøver at stille jer op af træerne her, gerne med ryggen op ad træet. Bare starter med lige at mærke rygfladen på træet. Det er nemlig sådan, at træerne de kommunikerer sammen. De snakker blandt andet sammen via duftstoffer, som hedder feromoner, så sender duftstoffer ud til hinanden. Og det, der så også er så fantastisk, det er, at vi er forbundet. Vi er jo også forbundet med de her træer. Så nu prøver vi lige at stå et øjeblik og trække vejret ind igennem næsen. Trækker ild fra træet, giver CO2 til træet igen. På den måde er vi jo forbundet i en stor symbiose. Vi har brug for at genskabe kontakten til naturen og føle, at man er en del af den. Det kan man gøre med naturtræning. Det her det er jo den øvelse, som man kalder symbiose med træet eller symbiose med naturen. For forståelsen af, at vi jo er en del af noget fælles.